Hey og velkommen til den her video. Den har altså været super, super længe ventet, den her. Jeg har altså haft min bil i en 4-5 måneders tid snart, og jeg har stadig ikke fået lavet en video med det. Så nu er jeg altså fået Jeppe bag kamera lige til at hjælpe mig og få filmet den her video. Jeg har faktisk også fået filmet gutterne første gang, de prøvede den her bil, som kommer lidt senere i videoen. Så husk at like den her video for at se, når gutterne kører bilen. Hvis ikke, altså, jeg gider ikke stå og fortælle om bilen, så lad os lige få set nogle klip af selve bilen. Lad os lige tage en til, bare lige sådan, så du har den. Ej, bro, bilen kan ikke starte. Hvad? Det sker simpelthen ikke, det her. Ej, hvor er det flot. Ej, hvor er det så. Det er da kæmpe anti-climax, det der. Og det her, det er altså en CLA 45 AMG. Det er 360 hestes monster, der kører fra 0 til 100 på cirka 4,5 sekunder. Så den kan altså lidt, og som I lige så i det der klip der, så brutter den altså rimelig meget, når man både tænder den og når den skifter gear. Så det er altså en bil, der er super, super sjov. Men lad os lige hoppe ind i bilen og kigge også. Okay, så interiøret indeni er altså en lille smule ældre at kigge på end min gamle Mercedes. Men CLA er egentlig kendt for at have det her sådan lidt ældre, sådan retro-radioagtigt, eller hvad man kan sige. Den har så godt nok stadig en lille skærm herop, og så har den sådan en lille bitte sød. Den er faktisk lidt antiklimatisk. Men sådan en lille gearskift dernede, som selvfølgelig kan bruges til at skifte mellem parkering og køre og reverse og sådan noget. Om bag rattet her, der har den altså de kendte paddleshifter, som sportsbiler har, og faktisk som rigtig mange af Mercedes biler har. Og det er ret sjovt, hvis man kører sport og ligger og skifter gear deromme bagved. Lækre AMG sportsæder her i med røde streger langs hele siden der. Det er altså en super fed bil, men lad os lade være med at vente, fordi nu skal jeg til se første gang gutterne. Alle gutterne faktisk, undtagen Drøer, da han ikke havde kørekort. Men lad os se, da de prøvede den her bil første gang nogensinde. Goddag, goddag. Goddag, så har vi sgu fået massen dating i studiet her. Det har vi sgu, du. Er det Batmobilen, eller hvad, man? Det lyder allerede voldfedt, mand. Jeg har faktisk taget lige det med. Det har du. Det er den her. Nå, for satan. Så hvis nu, at du lader mig sige, at jeg var den, der kørte bilen bedst, så kan du få også at køre den her. Til en udrykning. Ja, hold kæft. Jeg er dårlig til automatgear, mand. Er du fuldstændig sindssyg? Sving bedst. Sving. Jeg skal ikke på speederen for helvede. Jeg skal have manuel gear. Jeg synes, det er nøjere end det her. Mads, han er jo nok den person, jeg stoler mest på til at køre den her bil. Jamen, det er fandme godt, hun siger. Men det siger vi jo ikke højt, før de har set videoen, ikke? Hvor mange heste er det lort, det har? Ja, den har 360 heste jo. 360 lige gode. 0-100 på 4,5 sekunder. Puha, det er altså et svin. Åh, jeg glæder mig til, at du skulle lave en video her. Hvad mener du? Ja, du trykker bare i bunden, når du får gjort det klart. Hohohoi! Åh, jeg skal blive over bange her. Åh, det kilder i dilleren. Åh, ja. Bro. Hold da, mand. Sygt nok. Men det er også det, hvis du først får den op i omdrejning, ja. Og så slipper, så bouncer den bare, mand. Nu kom din bedste dyt. Ikke ude, ikke i virkeligheden. Altså, så bliver man bange. Så er det ud af vejen med det samme, du. Ja, præcis.
Ses, Tommy. Må jeg ikke få den? Det var godt nok. Fuck, hvor sygt. Så prøver vi lige helt fra bunden af 360 heste. Så kører vi. Er du sindssygt, mand? Jeg lever bare tilbage i sædet, mand. Jeg vidste godt, det ville gå hen og være fedt, ikke også? Jeg blev faktisk overrasket der. Bedre. Ja, der er også en varm derinde. Kan du mærke, hvordan den æder svinget? What? Totalt. Den æder totalt svinget. Det var også det, jeg tænkte med den her video. Nu har jeg fået en ny bil. Nu skal gutterne lige ud og prøve den, ikke? Ja. Nu er de fleste kørekort. Alle får faktisk lov til at prøve den. Undtagen drøjer. Ja, ud over drøjer. Kan vi lige komme videre, så smider jeg lige videoen kæmpe stor like. Jeg er med et helt stykke. Shit, mand. Det er sådan dårligt, eller hvad? Jeg sad bare der og tænkte, shit, kan man få den her spændt mere ind? Nej, hvor er den fed. Jeg er glad for, at du var med og prøve. Ej, altså, hvis du kører dig i den her, så siger du bare til. Jeg skal være privatchauffør for dig i den her. Hvornår skal du køre os igen? Ja. Jeg sidder klar. Ja. Jeg har sko på. Ja. Okay. Hvor det varme. Ja, det æder med varme. Kan du gå ned for vinduet sved? Bro, den her bil, ikke? Jeg siger dig. Det er sjovt at køre bil i det, den lige pludselig. Så er det sjovt. Det er ikke særlig sjovt, det er Oscars bil. Altså, men den her, der har man fandme lyst til at køre langt. Hey, jeg var glad for, at du gad komme med ud på den. Jamen, tusind tak for turen. Det var en fornøjelse. Ja, det kan vi sgu. Tak for turen, bro. Selv tak. Det var fandme en fornøjelse. Åh, jeg må også lige ved at sige. Altså, uden tvivl, den fedeste og den hurtigste bil, jeg nogensinde har prøvet i mit liv. Bro, en fornøjelse. En fornøjelse at have dig med. Tak fordi jeg må prøve, mand. Tak fordi du gad. Stil, bro. Tak for det, bror. Okay, jeg håber, I synes, det var fedt at se med på den her video, og I synes, den her bil er fed. Den er i hvert fald lidt ekstra drengerøv, end de andre biler, jeg har haft. Men hvis du kunne lide den her video, så smid et like. Husk, hvis du er ny på kanalen, eller hvis du bare gerne vil se mere content, så subscribe. Der kommer mere content. Jeg ved, jeg har sagt det nogle gange. Der skal nok komme noget mere content ind på kanalen nu. Og ellers så ses vi altså bare i min næste video. Vi ses.